Det har haft den sidste indslag, før I kan rundt af lige rundt jeres pointeway. Uden at love for meget, kan jeg sige så meget, at det bliver en afslutning af kanalen. Vi skal have rundet erkendelsen større til noget lidt større, et realistisk, fibersvidende performance, som foregår lige for øjnene af jer. Og det vil Stig gerne sige lidt mere om ved siden af det. Men det er den lokale kunstgruppe Destructive Arts, eller Destruktive Kunst, som der også hedder nogle gange, som vil opføre en lidt tør, en smule spydig kommentar til dagens samfund i dag. Det vil jeg ikke bevæge mig ud i, I må se, hvad jeg handler om. I kan besøge den inde på myspace.com/destructive_arts. Så kan I måske få bedre greb om, hvad der foregår. Stig vil gerne sige et par ord, hvis han er til stede. Jeg er så den tredje del af Destruktive Kunstgruppen, og jeg har ikke så meget knyt til det andet end, at Destruktive Kunst, det er en ny kunstgenre, som står i at nedbryde det bestående og provokere jeres ansigter. Destructive_arts.